Hej, går det godt? Mit navn er Hans. Hyg dig med den. Det der med at synge. Så jeg holder min kæft med det. Jeg har et spørgsmål til jer. 1814. Hvorfor 1814? Bare sig 1814. I dag, 8. klasse. Bare kom i gang. Så jeg holder min kæft til at spørge grønt ved. Da. Til sommer. Men jeg kan fortælle jer til sommer. Men jeg kan fortælle jer til sommer. Hvad nu hvis? Okay. Underoverfør 1814. Og husk at læse nogle gode bøger. Yep. Og husk at læse nogle gode bøger. Altid at den gode i hinanden derude. Og hvem ved? Måske skinner solen også i morgen. Det gør det fandme i dag. Ved I hvad? Ses. Vi ses i morgen. Til mandag morgen ses igen. En rigtig god weekend. Hej jer.